Det er sådan en lille maskine, vi har til at sætte de der hætter på. Sætter vi de der tropper på med, ikke? Det gør vi med håndkraft. Svært. Så bare for at rense tønderne, ikke? Så kan de holde i 3-4 år. Og så står der ude til salg til regnværkstønderne. Det er 8.000 kroner stykket. Så har der rødt ind heroppe. Smertetærsken er 100 mennesker. Det er så mere gejl. Jeg har 3 stykker af dem. Det skal man ikke. Det er rigtig godt. Det er sådan, hvad vi laver her. Det er Nordlund, og så er der lillesøsteren, det er så anden min, ikke? Sidste år 8.500 flasker. Okay. I år bliver det noget mindre, vi har halveret planten på 24 gram. Velkommen. Efter ryge lige igennem systemet, det er jo rent. Ja. Så du kan godt drikke det. Og skal du sige med en frokost, det kan du lave ringe af tilbage. 450 kroner. Så er der noget Aviola, det kommer i Monte. Den er også